Vidste du godt, at Gud i sit ord siger en hel masse ting om falsk lære? Der er 27 bøger i Det Nye Testamente, og der står faktisk om falsk lære i 26 af dem. Vi tror på, at det er vigtigt at stå op for sandheden og for evangeliet. Og et af de skriftsteder, vi på en særlig måde ser det, det er i Romerbrevet kapitel 16, vers 17. Jeg formaner jer, brødre, til at holde øje med dem, der i modstrid med den lære, I har taget imod, skaber splittelse og fører andre til fald. Hold jer fra dem. Hej med jer. Jeg hedder Mathias, og det her det er min kone, Jamini. Vi vil i den her video tale lidt om kirken Bethel fra USA, og vi har lagt mærke til, at der er ikke nogen, der har talt så meget om dem i Danmark endnu, i hvert fald ikke på den måde, vi har tænkt os at gribe det an. Vi vil prøve at vise jer 5 eksempler på, hvorfor at den her kirkebevægelse fra Bethel af, Redding, California, er en falsk kirke, og hvorfor at man bør holde sig fra deres musik, men også deres undervisning, særligt deres undervisning og deres praksiser. Ja, og så skal det lige siges, at den her video, den er lavet ud fra kærlighed til vores brødre og søstre i Kristus. Vi ønsker ikke at udskamme nogen, blot fordi at man lytter til Bethels musik eller lytter til deres undervisning. Vi har selv været der, hvor vi har lyttet meget til deres musik og sunget med på deres sange. Og for os så startede det tilbage i 2016, ikke også? Jo, sådan cirka, hvor det ligesom stille og roligt blev lidt nøgenåbner for os, at der måske er nogle ting i deres praksis og i deres lære, som måske ikke helt stemmer overens med Guds ord, og det har lige siden været en skepsis, vi har haft med os, og faktisk dykket ned i. Og så tror jeg faktisk, det sådan reelt blev i 2020, at vi faktisk officielt stoppede med at lytte til deres musik. Det er bare vigtigt for os lige at fortælle, at det her det er en kærlig opmuntring, og det er med et ønske om, at vi må holde fast på Guds ord. Absolut. Ja. Så vi laver den her video for at oplyse og opmuntre hver enkelt af jer til at være kritisk over for, hvad man lukker ind af musik og undervisning og praksiser, altså det, man laver i kirken og i sin tro. Og det gør vi, fordi Gud han har en holdning til, hvordan vi taler om ham, og hvem vi som kristne lukker ind i vores liv. Hvilken lærer vi lukker ind, hvilken musik vi lukker ind, fordi det har Gud en holdning til. Hvis vi kigger på Galaterbrevet kapitel 1, vers 6, så står der: Jeg undrer mig over, at I så hastigt lader jer vende bort fra ham, som kaldte jer ved Kristi nåde, til et andet evangelium, som slet ikke er et evangelium. Der er bare nogle, som forvirrer jer og søger at forvrænge Kristi evangelium. Men om så vi selv eller en engel fra himlen forkyndte jer et andet evangelium end det, vi har forkyndt jer, forbandet være han. I think sometimes we are locked in a prison of unforgiveness because our bodies are mad at us. Or we are mad at our bodies. How many bodies are screaming at us all the time? It's called pain. It's called sickness. It's called disease. So close your eyes. Say, Holy Spirit, is my body mad at me? If you heard yes, stand up. Whoa. I have seen so many people healed when they've been prayed for and prayed for and prayed for when they release this prayer. And I know it sounds weird, but just do this. Say, body, I ask you to forgive me. Whoa. For any way I have mistreated you. For any way I have let you down, ignored you, and made you scream louder. I det her videoklip, som vi lige har set her, der ser vi Donna De Silva, der leder deres sozo-del i Bethel.
og som stadig taler om søndagen i Redding, California, deres største kirke. Og hvis I bare lige prøver at følge med her, så prøv at tænke over, hvordan at hun taler om tilgivelse, hvordan hun taler om kroppen, og lidt sådan en gerningsbaseret tro. Hun får det til at fremstå som om, at vi først kan opleve Guds helbredelse, når vi lige har fået styr på det her med kroppen, når vi har bedt vores krop om at tilgive os, så kan det være, at Gud han er klar til at helbrede os. Og det får lidt kroppen til at fremstå stærkere end Gud, og der lægger vi jo mærke til, at hun også egentlig beder os om at bede til kroppen, hvilket også er lidt specielt. Og det tilføjer lidt sådan et gerningsbaseret element, fordi det er netop at det her, der lige skal overstås, før du kan få den her helbredelse, som hun mener, Gud han vil give dig. Og ja, hvis du undrer dig lidt om så kan I se nærmere om det i beskrivelsen. Der har vi lige et link til, hvordan det ser ud. Ja, det der er med so-so, det er, at man kan dykke lidt mere ned i det, og det er netop der, hvor man faktisk opdager, at det går lidt i strid med, eller det går faktisk meget i strid med treenigheden. Den måde, de ligesom bringer noget lære ind, som heller ikke er bibelsk i det hele taget. Men det går vi ikke i dybden med her. Men, nej. Men vi ruller videre til næste videoklip. I should probably add this. When you get it wrong, don't quit. Clean up your mess and try again. This may sound strange to you, but in our school of ministry, our students are actually required to get it wrong. If they don't fail at least 3 times in the first year, we won't let them in the second year. Why? If you're not willing to take risk to the point where you get it wrong, you probably won't get it right in the way you need to. But secondly, we want you to get it wrong in a loving environment, so you're not to clean up your mess. Her ser vi, at Bethels ledende præst, Bill Johnson, forklarer, at der ved Bethels skole, den her skole, de har over i Redding, der er der krav om, at man minimum skal have profeteret falsk 3 gange, før man kan få lov at fortsætte til andet år på deres skole. Så inden for det første år, der skal du gerne have profeteret falsk 3 gange, før du kan fortsætte. Og du skal også have lært at gøre rent efter dit rod, fordi når man profeterer falsk ind over andre menneskers liv, jamen så bliver det noget rod. Nogle gange bliver det faktisk også noget, der sårer mennesker rigtig meget. Og det skal man lære lige at få ryddet op i. Og vi er med på, at der er mange forskellige forståelser i forhold til profeti og kirken i dag. Men den her udtalelse her, den har skabt meget kritik fra os karismatiske kirker, hvilket vi jo egentlig godt forstår. Der har ikke rigtig været nogen nytestamentlige profeter, der har profeteret falsk, ellers så ville de jo ikke være en sand profet, så ville de være en falsk profet. Og nogen vil mene, at Agabus, han profeterede med fejl i Apostlenes Gerninger, kapitel 21, vers 11. Men det er en udlægning, som ikke er tro over for det, der egentlig står skrevet, og det er der også flere, der har gennemgået. Så det nye testamente har ikke et andet syn på, hvad det gamle testamente har af hvad profetier er, og hvad kan man sige, hvad en nytestamentlig profet vil være. Det vil være på samme måde, som man ser det i det gamle testamente. Yeah. De hører noget fra Gud, og så fortæller de det videre, og det er altid uden fejl. Jo, og altså, det er værd lige at bemærke, at i det gamle testamente, der står faktisk om, hvad straffen er for at profetere falsk. Og det er faktisk dødsstraf. Det står i 5. Mosebog, kapitel 18, vers 20. I det nye testamente godt nok, der ser vi en anden tilgang til det, og det er at udrydde det onde fra ens midte, som man ofte ser i det gamle testamente vedrørende Israel. Her handler det så til gengæld i dag, der handler det om adskillelse ved, at man udstøder falske lærer og profeter fra ens forsamling, ens menighed i dag. Og det ser vi både i Romerbrevet kapitel 17, og i 1. Korintherbrev kapitel 5, vers 12-13. Så der er noget i Guds ord, som fortæller, hvad konsekvensen er af, at man faktisk profeterer falsk. Så er man slet ikke en sand profet. Nej, og så skal man holdes uden for kirken. Yeah. Yes. Vi ruller næste klip. A pastor I really respected said some words and hurt me so bad. And one time I was laying on the floor, actually it was in this room. I'm laying on the floor, and in a vision, in an encounter with God, in a vision, Jesus picks me up
and holds me so close that I can't see anything. And he holds me so close. And Jesus starts to weep. And he says, please forgive me. Please forgive me. I said, what are you talking about? Please forgive you. He said, when that pastor hurt you, it's as if I hurt you. Because he's a member of my body. Please forgive me. Mathias og jeg tabte simpelthen kæben, da vi hørte det her første gang. Fra den her udtalelse fra dem her, som skulle være deres children's pastor, altså børnepræst, gennem mere end 10 år, der blasfemisk fortæller, at han i et syn får at vide fra Jesus, at han beder ham her pastoren om tilgivelse. Og det er så blasfemisk, fordi at Jesus, han har ingen synd. Han er Guds søn. Der er ikke noget synd i ham. Han bar vores synder på korset. Han er den rene. Han er den hellige. Og det at skulle fortælle om, at man i et syn oplever det der, det er rent udsagt blasfemisk. Og så vidt vi har undersøgt det, så er der ikke vist sig for at være en form for anger, eller en form for at råde bod på det her, og ligesom en offentlig udtalelse om, at det her det var forkert. Han har faktisk fortsat med at tale i kirken, og det er dybt bekymrende, fordi det kan man ikke. Det er stik modsat med evangeliet. Det er et omvendt evangelium, hvor at det ikke lige pludselig er os, der skal have tilgivelse af Jesus. Altså hvor man kan sige, han vender det jo på hovedet. Han vender det sådan, at vi skal tilgive Jesus, og det skal vi bare overhovedet ikke. Det er et omvendt evangelium. Det er ham, der skal tilgive os. Vi ruller næste klip. I just feel like the luckiest guy on the planet to be able to say, here's my friend, Kenneth Copeland, to come to minister to us tonight. I'd like for you to welcome him. Bethel har simpelthen haft besøg af Kenneth Copeland og udtrykt, at de har et stærkt bånd med ham. Har du aldrig hørt om Kenneth Copeland, så synes jeg bare, at du skal være glad for, at du ikke har hørt om ham. For du er ikke rigtig gået glip af noget brugbart. Nej, han er verdens rigeste pastor, og han lover velstand og godt helbred, ligesom Benny Hinn gør, så længe du donerer pengene til ham. Han bilder folk ind, at du kan tale ting ind til eksistens, ligesom Gud kan, fordi du selv er en lille Gud. Der er utrolig meget, vi kan gå ind i forhold til Kenneth Copeland, for at kunne vise, at han er jo i bund og grund er falsk, men også for at vise, at han er bundrøden, for at sige det lige ud. Ja, og vi linker gerne til med i beskrivelsen, hvis I aldrig har hørt om ham, men mange ved godt, at han er helt skæv på den. Så det er et usundt tegn, når man vælger at associere sig med sådan en som ham. Det er et stort faresignal. Ja, det gør det. Vi ruller næste video. God to me, Jesus to me, and the Holy Spirit to me is like the genie from Aladdin. That's who he is to me. And he's funny. And he's sneaky. He's silly. Her har vi set endnu en gang Bethels udtalelser, der ikke er i overensstemmelse med, hvad skriften siger. Her har det så at gøre med Helligånden. Og vi ser, at Jen Johnson her, som er Bill Johnsons svigerdatter, hun udtrykker, at Helligånden er en lusket og en sjov og en fjollet person. Ja, men hvad sker der lige for, at man vælger at sige sneaky? Altså lusket? Ja, nej, og det hænger, mange af jer ved det også godt, men det hænger jo ikke sammen med, hvem Helligånden er. Det hænger ikke sammen med, hvem Gud er. Og det er jo klart, når hun vælger at sige, at hun ser på Helligånden som genie fra Aladdin, altså ham lampeånden der. Og hun bliver ved med at sige det her med, at det er det, han er til mig, og det er det, han for mig. Men det er sådan en subjektiv tilgang til Gud. Og så kan vi jo lave vores Gud lige præcis, som vi selv ønsker ham, så han kan blive ligesom en Disney-figur.
Men det er dybt problematisk, fordi vi har ikke fat i den sande Gud. Når vi gør sådan, den eneste måde, vi kan finde ud af, hvem Gud han er på, det er gennem hans ord. Ja. Og Gud ved jo godt, hvordan han vil tilbedes. Ja. Altså han har jo en standard. Han har jo givet os sit ord, netop som du lige siger, som fortæller om, hvordan han skal tilbedes. Og han har også vist et tydeligt eksempel i Det Gamle Testamente, hvor man ser, hvad han egentlig gør med Aarons sønner. Kan du ikke lige fortælle lidt om det? Jo. Vi ser i Det Gamle Testamente, at Gud han faktisk dræber Aarons sønner, da de offrer uhellig ild, eller på engelsk der hedder det strange fire. Men det er det her med, at Gud han har vist dem, hvordan han vil tilbedes, og de vælger at gøre det på en anden måde. Og dengang var det meget drastisk måde, Gud han udviste det på med straf. I dag er der mere noget af vores generelle opfattelse. Han er langmodig Gud, han er nådefuld, og han er tålmodig med os. Men det er ikke tilfældigt, at han har taget det med, fordi det er jo ikke, fordi vi ikke ser det samme ske i Det Nye Testamente, vel at mærke med Ananias og Safira, det er rigtigt. Som dør på stedet. Han er den samme Gud. Han er den samme Gud, men det er også en illustrerende måde for Gud at vise, og igennem, at vi har eksempler i Bibelen, der fortæller, at han er en lidenskabelig Gud. Der er ikke nogen, der skal gøre noget, der går imod det, han selv har bedt om. Og det, han så selv har bedt om, hvis vi skal kigge på, hvordan vi i Nye Testament i tid skal tilbede ham, det er, at vi skal tilbede ham i ånd og sandhed. Og det er det, vi ser i Johannes evangeliet, kapitel 4, vers 23, at det er i ånd og sandhed, vi skal tilbede ham. Og når vi kigger på Bethel og deres praksis, jamen, så kan man kan ikke tilbede i ånd, hvis ikke man har forstået, hvem Helligånden er. Det kan man ikke. Og det er i hvert fald en anden ånd, man så tilbeder et Helligånden, hvis man beskriver Helligånden som lampeånden fra Aladdin. Og hvis man, altså, og det er jo værd, jeg tror ikke, jeg fik nævnt det før, men det er værd at sige, at Jen Johnson, hun er lovsangsleder i Bethel, så hun er den, der står bag og står i fronten for deres lovsang og deres musik. Ansigtet udad til. Hun er ansigtet udad til. Men der er også det her med sandhedselementet, at som vi har set tidligere, men altså det her med sandhed, der er ingen anger, eller ingen sådan, det er vi ked af. Altså, vi skulle aldrig have prædiket et falsk evangelium, hvor det lige pludselig er os, der skal tilgive Jesus. Men altså, der er så mange eksempler, hvor Bethel, de viger fra sandheden. Og dermed, kan man sige, der er man også uden for det her element med at tilbede i ånd og sandhed. Kigger vi på deres kultur, og det er nok også en af årsagerne til det her med, hvorfor de ender med at vige væk fra sandheden, som er Guds ord. Jamen det er fordi, de har en kultur, hvor Bill og Chris Valentin, der er de her to frontfigurer. Chris Valentin, han er sådan deres selvudnævnte profet. Der har de en kultur, hvor de gerne vil prøve en masse nye ting af. De vil have en kultur, hvor man tager risikoer i troen. Og det er også det, der går i spil med, at de gerne vil have, at man profeterer falsk, fordi hvis man profeterer falsk, så er man villig til at tage risikoer. Og når vi kigger på, hvad den her kultur med at tage risikoer inden for det åndelige, det så har udmøntet sig i, jamen så har det bragt sådan nogle ting som fire tunnels. Og for jeg ikke ved, hvad en fire tunnel er, så er det noget, hvor man står man står i sådan 2 rækker, og så er der folk, der går igennem, og så taler man ellers bare i tunger, og man griner hysterisk, og man prøver en masse ting af. Altså, der er også videoer af folk, der bruger puppets, altså bamser, man kan have på en arm, til ligesom at give en særlig helligåndsoplevelse. Der er faktisk rigtig mange ting, man kan tage med, men vi har valgt at tage de her 5 klip. Det er fire tunnels i hvert fald. Altså, så er der honey barrel, som er det her med, at man stikker hovedet ned i en tønde, som de har stående. Og så skal man også grine hysterisk, fordi Helligånden gør noget. Grave soaking, det er det her med, at man lægger sig ud på en grav, og så skal man på en eller anden måde kunne suge en energi, eller en kraft, eller en salvelse. The anointing. En salvelse op fra den her grav.
Profetisk Uno, en måde, de bruger Uno-kortspillet til at øve sig i at være profeter, øve sig i at tale profetisk. Lilla kraftfelter er noget, Chris Valentin har talt om. Det er en New Age-praksis, som han har adopteret ind. Generelt også noget, vi ser med Bethel, at de er åbne over for ting, som er i New Age, og gøre dem kristne, kan man sige. Og at sige, det var egentlig noget, der skulle have været kristen fra start af. Det har New Age'erne bare nappet. Ja, og det har de også med Destiny Cards, som jo i bund og grund er tarotkort, englekort, som jo så bliver gjort lidt til noget kristen, men der er jo noget forudsigelse og noget fremtidsperspektiv, og det hele er meget sådan lidt ude i det blå der. Ja. Og det er New Age, og det kan vi ikke komme udenom. Nej. Og det er jo det, vi kan man sige, vi ser med Bethel, det er, at den her alle de her praksiser, vi lige har nævnt her for jer, som er et resultat af den her risikokultur, som de kører med, det er det, der ender, kan man sige, med at være, altså det ender ud i med at være nogle praksiser, som netop ikke er bibelsk. Når man søger efter praksiser uden for Bibelen, jamen så vil de jo unægteligt blive ubibelske. Og der vil vi slå et slag for, at man holder tingene til at være nogle ting, man rent faktisk kan finde i Guds ord. Så kan vi tale om, hvordan man anskuer profetier og tungetale og alle de her ting i dag. Men det er trods alt ting, man finder i Guds ord. Men sådan noget som de her ting, vi lige har nævnt med fire tongues, honey barrels, gravesoaking, profetisk uno og lille kraftfelter, og der er flere ting, man kunne hive fat i. Guldstøv og englevinger. Og, det er ikke bibelske elementer, det er ikke ting, vi finder i skriften. Og derfor er det virkelig farligt, fordi på et eller andet tidspunkt, så får man rådet sig ud i en praksis og en tro, som ikke længere ligner den kristne. Så ligner det noget, man selv har fundet på. Jo, og det der er med det her, det er, at det er altid vigtigt at kigge på roden af det, man for eksempel det her med, at man lytter til musikken. Så kan man godt tænke, jamen, hvad har musikken at gøre med, hvordan de praktiserer nogle ting? Men de ting hænger jo unægteligt sammen, fordi teologi og det, man praktiserer, hænger jo sammen. Så hvis deres teologi er problematisk og mystisk ligefrem, så spejler det sig også i deres tekster. Og vi indrømmer gerne, altså deres musik er fantastisk. De er super dygtige. I forhold til talenterne. Deres evner, sangevnerne og det musikalske, jamen det er der noget af en oplevelse, hvis man sådan tænker på det kødelige. Men vi må aldrig nogensinde gå på kompromis med sandheden. Nej. Og hvad er det Gud, han siger? Så der er problematiske tekster også derude, som vi bør være opmærksomme på. Reckless love, kan man sige. Reckless love, og nu kan jeg ikke lige... Nej, men Guds kærlighed er for eksempel ikke reckless. Den er ikke hovedkuls, eller uden omtanke, uden fornuft. Et engelsk synonym til det vil være daredevil. Altså det her med, at man bare gør noget uden at tænke over det. Altså Gud, han har altid omtanke med de ting, han gør. Han er jo den, der har visdom. Han er selve visdommen, ja. Han har omtanke, kan man sige, for de ting, han gør. Og mange af de ting, han gør, dem har han forudbestemt fra evige tider. Yeah. Så det hænger ikke sammen. Og det er nemlig det er bare et godt eksempel på nogle af de tekster, de har, hvor man kan sige, her får vi ligesom lov til at se, at deres teologi faktisk også ender ud i sådan nogle sange, hvor man ikke kan se, jamen det hænger ikke sammen med Bibelen, det her. Ja. Men altså, det var det, vi havde at sige. Ja. Men vi vil bare gerne lige slutte af med at sige, at lad være med at tage vores ord for gode varer alene. Altså, gør jeres egen undersøgelse og dyk ned i det. Altså, søg på YouTube. Find ud af, hvad er det, de står for. Tjek deres hjemmeside ud. Hvad står der egentlig? Altså, der er rigtig meget, man kan finde, og det er så vigtigt, at når man når til det punkt som land, at man byder Bethel velkommen til Danmark, så er det værd lige at undersøge, hvem er det, man egentlig lukker ind. Og skriften siger så meget om det, hvordan vi skal håndtere falsk lære. Så det er en kærlig opmuntring og opfordring til, at man laver sin undersøgelse og virkelig er i bøn hos Gud, og virkelig finder ud af, Gud, er det her i overensstemmelse med dit ord. Ja. Vi håber, at det er en velsignelse for jer. Og lad os endelig høre jeres tanker, og hvis I har nogle spørgsmål, så skriv det endelig i kommentaren. Yes. Guds fred. Guds fred.